Jeg vil gerne prøve at vise jer, hvordan man kan gå ind på det, der hedder GitLab-studie.dk og hente nogle opgaver ned. Det bliver sådan, I får tildelt et personligt sted alle sammen inde på GitLab, hvor I skal hente jeres opgaver sat ned fra. Men processen bliver det samme. Det bliver bare lidt forskellige link, I skal gå ind på. Så det, vi skal gøre, det er at gå ind på GitLab-studie.dk. Sådan der, og så skal I logge ind med jeres SDU-brugernavn. Det skal jeg lige igennem her. Og jeg gider ikke gemme det. Sådan. Og så skal jeg finde, hvad er det for et repository, jeg skal arbejde med. Og der har I fået et decideret link, I kan gå ind på. Og så åbne det. Men nu har jeg benyttet den her. Det er her, jeg har alle første udgave af de øvelser, I kommer til at se på. Så inden man rigtig kan komme til at bruge det her, så skal man have sat lidt op inde i systemet. Vi skal have sat det, man kalder en SSH-nøgle op, og det gør I inde under menupunktet heroppe øverst til højre, og så under Settings. Og så skal vi have SSH keys herover. Og når man har sat de her SSH nøgler op, så gemmer systemet her en fil på jeres computer. Og så længe filen ligger på jeres computer, så behøver I ikke logge ind hver eneste gang I skal hente ting ned fra den her GitLab server. Og det gør det utrolig praktisk at arbejde med i praksis. Jeg har allerede tilføjet SSH-nøgler, men der er vejledninger heroppe, hvis man har brug for at lave en, eller hvis man skal bruge en eksisterende nøgle. Og ja, der er noget med, hvordan man laver det her. Og der burde også være noget med, hvordan man gør det på Windows og forskellige andre styresystemer. Godt. Får jeg lige vist frem i en separat video. Men når først er sat den her SSH-nøgle op, så kan vi gå tilbage til projektet. Og så er der en interessant knap herover, der hedder Clone. Og så vil man gerne vælge det link, der hedder Clone with SSH. Så den kopierer man bare. Og så skal vi have startet Git GUI op, som er det program, vi skal bruge til at snakke med GitLab-studie.dk. Så i mit tilfælde tager jeg en terminal frem og starter op. I Windows kan man højreklikke på en mappe og sige Start Git GUI. Så der er så lidt forskellige måder at gøre det på. Når man har startet programmet op, så bliver man mødt af den her skærm. Den fortæller os egentlig, at der ikke er noget Git repository lige her. Men det skal vi have lavet. Så enten skal vi lave et nyt repository, eller vi skal klone et eksisterende repository, eller vi kan åbne et eksisterende. Og vi skal klone, altså vi skal have skabt en kopi af det repository, der ligger inde på GitLab.dk, og så have klonet den ned på jeres maskine. Så det er clone existing repository. Og så skal man have source location. Det var det link, vi havde fat i lige før. Og så skal vi have target directory. Det skal egentlig bare være her, hvor vi ligger nu. Så det er fint, og så er det bare at sige clone, og så tager den sig af det her. Okay, den brokker sig lige lidt over det. Sådan der. Lad mig lige se, om den vil det her. Nej, jeg skal lige lave en undermappe herinde. Kan jeg ikke få lov til det? Og så prøver jeg bare at skrive det her ned. MATLAB-opgaver. Den står der, og så kan jeg sige clone. Og så er den i gang. Så henter den forskellige ting ned. Og så er den faktisk klar til at holde styr på, jamen, hvad der er sket de forskellige steder. En af dem, jeg bruger ofte, det er den her Visualize All Branch History, som
giver mulighed for at se sådan en historik over, jamen, hvad der rent faktisk sket inde i det her repository. Og man kan se, hvornår jeg har lavet forskellige ændringer. Den første ændring her er den 1. juli. Og så hvordan det er blevet ændret over lidt tid. Og hvis man går herned og ser, så kan jeg se præcis, hvad jeg har ændret i de enkelte filer. Så det synes jeg egentlig ikke er så interessant at se på. Ikke lige nu i hvert fald. Så nu kan vi lukke GitGUI. Så kan jeg gå ind og se her. Nu har jeg en masse ting, der ligger herinde under MATLAB-opgaver. Så lad os prøve at starte MATLAB op. Og så se, om vi kan få løst en eller flere opgaverne. Godt, der var lige lidt rester fra en tidligere video. Men nu kan jeg så gå ind her i den map, der hedder 01 Functions. Og så kan jeg se på den første øvelse, hvad skal jeg egentlig lave her? Og det betyder nu, at nu har vi fået hentet alle vores øvelser ned på computeren. Jeg kan begynde at arbejde med dem. Og så er vi faktisk ret godt kørende. Den første del her, det er sådan en exercise 01 test, der er givet her. Hvis jeg prøver at køre den, bare ved at sige run test herop. Så fortæller den os, om det fungerer eller ej. Og den siger, at der er et eller andet, der fejler. Det betyder, at vi har stadigvæk noget, vi skal have lavet i opgaven. Så kan man køre lidt op her i det her summary og se, jamen, hvordan er det rent faktisk gået. Testen bliver startet heroppe ved running exercise 01 test. Og så får vi at vide, at der er et eller andet, der fejlede. Verification failed. Det betyder, at funktionen har returneret noget, den ikke burde. Ikke ifølge testen i hvert fald. Og vi får at vide præcis, hvor testen ligger henne. Og så får man at vide, at de værdier, man forventede, der var ens, de er ikke ens. Og vi har fået en forventet værdi på 2, og vi har modtaget et 0 fra funktionen, så det stemmer ikke. Så det skal vi have gjort noget ved. Så den funktion, der er blevet testet, det er den her return to. Den kan vi prøve at åbne. Open return to. Og så kan vi se, hvordan funktionen er opbygget, og opgaven går herud på så at rette ind i funktionen, så den altid returnerer værdien 2, ligger til dels i navnet, og det ligger også i testen herover med, at vi gerne vil have den returneret total. Så nu har jeg ændret værdien herinde, så kan jeg igen køre testen, og nu er den bestået, og så kan jeg sige fint. Nu kan jeg få lagt min ændring tilbage til GitGUI. Så jeg åbner lige GitGUI igen. Og så holder Git styr på, hvad har jeg lavet af ændringer, og så kan jeg sige, jamen, hvad er det for nogle ændringer, jeg gerne vil tage med. Så jeg kan højreklikke her og sige stage hunk for commit. Og så kan jeg lave en kort besked hernede med, at løst opgave 1. Så kan jeg sige commit. Og hvis jeg også vil lægge mine ændringer op på serveren, så kan jeg sige push hernede. Og push en gang til. Så siger vi close. Så har jeg taget de ændringer, jeg har lavet lokalt på min maskine, og skubbet op på det Git repository, der ligger op på gitlab.stu.dk. Så lad os lige prøve at se, hvordan det ser ud herinde. Indlæser lige siden igen for at få eventuelle opdateringer med. Så kan jeg se, det sidste, der er sket herinde, det var for 32 sekunder siden. Der er der lavet et commit, hvor beskeden var løst opgave 1. Hvis vi klikker på den, så kan vi se præcis, hvad det er for en ændring, jeg har lavet her. Og det betyder nu, at hvis der er andre, der også arbejder ud for det her repository, så kan de se de her ændringer. Så kan de følge med i, jamen, hvad der er sket af ændringer. Og det er rigtig smart, hvis man er flere, der arbejder på det samme program. Og det er noget af det, I skal lære at bruge Git til på sigt. Godt. Så nu fik I set hele workflowet med at få taget en kopi ned
fra GitLab, gøre et eller andet ved det, og så få skubbet ændringerne tilbage igen. Og er der faktisk en ting, jeg gerne vil vise jer også. Jeg laver lige en ændring herinde. Hvad kan vi sige? Det er den her funktion. Og så siger jeg gerne, vil rette den. Sådan der. Så har jeg tilføjet en kommentar. Commit change. Og det jeg gerne vil vise jer nu, det er, at nu har jeg jo lavet en ændring herinde. Den vil jeg så gerne have hentet ned på min lokale maskine igen. Så der kan jeg igen gå over i git GUI, og så kan jeg sige remote fetch from origin. Og så henter den nogle ændringer ned. Og så igen visualize all branch history. Og så kan vi se, det sidste vi selv havde lavet, det var her ved løst opgave 1. Vi kan se ændringen hernede. Der er nogle uncommitted changes. Det skal vi ikke lige fokusere så meget på nu. Og så op på serveren kan vi se, der er den her update return to. Og det er den kommentar, jeg skrev inde på GitLab, som nu er kommet ned på min maskine. Og hvis jeg skal have ændret, vi kan lige prøve at se, hvordan filen egentlig ser ud her på min maskine. Der var der. Der har jeg ikke ændringen fra GitLab med endnu. Men hvis jeg går herop og siger reset master branch to here, så kan jeg få opdateret den udgave, jeg har liggende lokalt på maskinen, til den version, der var på lige præcis det her tidspunkt. Og så er ændringen kommet med her. Så på den her måde kan jeg lægge ændringer ind i et Git repository, skubbe dem op på serveren. Andre kunne eventuelt have gjort det samme, og jeg kan hente nye ændringer ned fra serveren. Og på den måde kan man holde styr på, hvordan ens filer ser ud over tid. Og det er et fantastisk værktøj, når man kommer til at programmere. Så nu har jeg lige set, hvordan det virker. Det tager noget tid at vende sig til det, men det er et fantastisk værktøj, når først det er op at køre.